Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Ingers Tognal. Her har vi IC3-toget 50-31. Grønne dør 54-31 og grønne dør 52-31. Her har vi Aarhus Letbane. Nå, mit navn er Ingers Tognal. Husk at smide den video et dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video. Herfra Aarhus Banegård 2020.